Hej og velkommen tilbage med en ny reaction. Og den her gang skal vi lave reaction til Star Wars The Rise of Skywalker final trailer. Den sidste trailer vi sikkert nogensinde vil lave, nogensinde vil se. Der var ikke kommet flere. Garanteret nok efter 50 år, når George Lucas dør, så laver de sikkert flere efter 50 år, det ved jeg ikke. Men man skal aldrig sige aldrig, man ved aldrig. I hvert fald min livstid vil det sikkert være den sidste i Skywalker sagaen. Og det har været en stor rejse for mig at se Star Wars, siden jeg var lille, med min far og med min venner og gennem tiden med biografen, da jeg var lille, jeg så den første Star Wars episode 1, The Phantom Menace, den usynlige fjende, og til i dag, Star Wars The Rise of Skywalker. Og jeg vil ikke spise mere tid, men der er et stort hjerte for Star Wars for mig, lige siden jeg var lille. Og jeg har hørt trailerne meget emotional, meget følelsesmæssigt. Så jeg vil til at gå i gang og se, hvad vi bringer ud i. It's an instinct. A feeling. The Force brought us together. We're not alone. Good people will fight if we lead them. People keep telling me they know me. No one does. But I do. Long have I waited. And now, you're coming together. Is your undoing. What are you doing there, 3PO? Taking one last look, sir. At my friends. Confronting fear is the destiny of a Jedi. Your destiny. Men tænk på, det nok sidste gang, jeg nogensinde vil se Star Wars i den kronologiske rækkefølge, eller det der hører efter alle de andre, og det har været en stor rejse, siden jeg var lille, og jeg er stor Star Wars fan, og som jeg allerede ved, I ved, jeg er stor Superman fan, og jeg elsker George Lucas og Disney og alt det der. Og jeg elsker John Williams lægger soundtrack til, fordi at han gør det så godt. Og det var en god, rigtig god trailer, og jeg må sige, at jeg begynder faktisk ved at hyle her, fordi at eller ved at knæbe en tår, fordi at det er den sidste i min livstid, at vi ser, at det her det er slut nu for Star Wars Skywalker saga.
Der kommer jo selvfølgelig, jeg har hørt, der kommer Obi-Wan Kenobis story, eller sådan noget, ligesom de gjorde Rogue One. Men det er svært at tænke over, at man har fulgt det her lige siden man var ret lille, og nu er det slut. Altså, i hvert fald i min livstid vil jeg i hvert fald ikke være nogen efterfølger. Og det er en episk rejse at se Star Wars. Så jeg vil sige tak, fordi I fulgte med de her reaction. Også fordi jeg har været Star Wars fan. Og nu er det endelig slut. Så vi ses. May the Force be with you. Always.